Hej YouTube. Ja, der er en lille konkurrence her i dag. I kan vinde 100 kroner. Dem her kan I vinde. Svar rigtig på spørgsmål. Og de starter fra nu af. Den er 11:55. Hvor mange? Jeg er 11 år. Okay, jeg skal bare lige vide. Hvor mange år er der til at blive 50? Nej, bedre. Hvor mange år, måneder, uger, dage, timer, minutter, sekunder til at jeg bliver 50? Så ja. Hvis I svarer rigtigt, så skal I enten subscribe og like videoen. Og prøv at vente, vi sætter lige 50'er mere på. De her to kan I vende. Så I får en god. Hvor mange dage skal vi sige? 7 dage til den 29. i 10. Og så kigger jeg så. Skriv i kommentaren, tak. Ja. Så subscribe og like. 50 subs. 200 kroner kan I vinde. Vi ses YouTube. Alex.